er Jesper Ipfeldt og Mette Skov Jensen. Gravemaskiner er gået i gang med at flytte 130 tons forurenet jord fra giftdepotet ved Høfde 42 på Harboøre Tange tæt på kemikalievirksomheden Cheminova. De mange tons jord indgår i forsøg, der skal vise, om det er muligt enten at spule giften ud af jorden med væske under tryk eller varme jorden op, så giftstofferne fordamper. Tidslinje Høfde 42 1957. Myndighederne giver tilladelse til giftdepot 1971. Den første gift fjernes 1981. 1.200 kubikmeter forurenet sand graves væk og deponeres i Tyskland. 2000. Kraftig storm blotlægger en del af giften. 2006. Selve giftdepotet er indkapslet af en spundsvæg i 9 meters dybde og med en samlet omkreds på 600 meter. 2013. Omfattende forsøg med basisk hydrolyse afsluttes. Forsøgene er kun en delvis succes. 2014. Region Midtjylland beslutter, at der bør laves en afgravningsløsning, samt at staten bør betale. 2017. Region Midtjylland samarbejder med virksomhederne Krør og Fortum, der begge har bud på løsninger, der kan fjerne giften. 2018. Storskala forsøg med forurenet sand fra Høfde 42 sættes i gang. 2019. Planlagt forhandlinger mellem staten og Danske Regioner Kile. Region Midtjylland arbejdede med at rense den stærkt forurenede jord bliver fuldt nysgerrigt af en af de helt store stemmer i kampen for en giftfri natur på Harboøre Tange i Lemvig Kommune. Det her er noget af det mest positive, vi har oplevet i forbindelse med Høfde 42 i den tid, jeg kan huske, siger Bjarne Hansen. Far og søn i fælles kamp. Han har i årevis kæmpet for at råbe myndighederne op og få dem til at tage ansvar for forureningen, der startede i 1957, hvor myndighederne gav tilladelse til, at kemikalievirksomheden Cheminova måtte oprette et giftdepot for mere end 100 forskellige miljøgifte ved Høfde 42 på Harboøre Tange. Staten deponerede også giftige stoffer indsamlet i hele landet. Nu har vi et reelt forsøg. Kan det bevise, at det kan fjerne forureningen, så bliver det problematisk for folketingspolitikerne at sige, at det vil vi ikke have fjernet, siger Bjarne Hansen. Han henviser til to tidligere forsøg på at inddæmme udsivningen af giftstoffer ved Høfde 42. I 1971 blev den første gift fjernet og deponeret i et svovldepot på Østgrønland, og i 1981 blev 1.200 kubikmeter forurenet sand gravet væk og kørt til kalkminer i Tyskland. Det var ikke holdbare løsninger. Hvis det her virker, så kan vi skrive historie, siger Bjarne Hansen. Han har nærmest arvet kampen for et rent Høfde 42 fra sin far Åge Hansen, kendt som Rav Åge. Han var den første til at råbe op ved synet af døde fugle og fisk ud for Harboøre Tange. Min far tog mig i min barndom med herud, så jeg kunne se rør og spildevandsledninger. Dengang lå de ovenpå jorden og var utætte, mindes Bjarne Hansen. Foto, Jesper Ipfeldt, DR, han vil nu vente spændt på de næste måneders forsøg. Lykkedes det at rense jorden for giftstoffer, vil det sandsynligvis være muligt at rense hele giftdepotet i løbet af 1 til 2 år. Men dermed er kampen for Bjarne Hansen ikke slut. Nej, den er lige begyndt. Det her er den mest udsatte forurening, vi har, men en af de mindste. I Østgrønland er der fundet 40.000 tons gift i forbindelse med svovldepot. Dem kan vi tage op næste gang, siger Bjarne Hansen. Læs også, gift i jord ved Cheminova flyttes for første gang i 37 år,
kan bane vejen for europæisk milliardforretning.